skal gå. Så er det godmorgen og velkommen til Rasmus Tantholdt, som for en gang skyld er i Danmark. Vi skal tale lidt om Aleppo, og normalt, når man starter sådan ud, Rasmus, så vil vi starte med nogle dramatiske billeder fra krigen i Aleppo, og folk, der bliver gravet ud af ruiner og bomber, der falder og sådan noget. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at starte et andet sted. Hvis der er noget fra min egen Instagram-profil. Kører du selv på Instagram? Det gør jeg. Det gør du. Skal du bare se her. Forleden dag, der satte jeg sådan et billede herind. Ja. Du har det på, det var noget, der står Aleppo på arabisk. Ja. Der gik nogle timer, så kom der sådan et par hundrede likes eller sådan noget. Ikke noget særligt i forhold til det, som når jeg plejer at sætte noget ind. Så fire timer efter, så postede jeg, skal du bare se, det her billede. Hvor var lige derinde. Så satte jeg det her på i stedet for. En lille hundevalp, der skrev skal, skal ikke. Og straks så kom der altså næsten 1000 likes og over 80 kommentarer. Ja, det kender jeg godt. Kender du det? Det gør jeg. Hvad? Altså, og det er jo ikke fordi dem, jeg har, der følger med i de ting, jeg laver derinde, er smadret søde og loyale og alle mulige, der er god tone. Men det er jo meget sigende på en eller anden måde, at Aleppo ikke trækker kommentarer eller en opmærksomhed, men at en hundevalp gør. Hvorfor vil man ikke interessere sig for Aleppo? Jeg tror ikke nødvendigvis, det kun er noget med Aleppo at gøre. Altså, hvis jeg poster et billede af en flygtning i Serbien, og så bagefter poster et eller andet privat, kuriøst, så vil det også altid få mange flere likes. Jeg tror, at det kan være svært nogle gange at forholde sig til, hvad der foregår rundt omkring i verden, uafbrudt og hele tiden. Vi er jo i en situation, og lever i en verden, hvor at hvis der er en skovbrand i Australien, så ved vi det 5 minutter efter, om det så er kun er et træ, der er brændt. Og derfor kan det være svært at blive bombarderet med informationer. Men så er det jo så også sådan, at Aleppo har været på forsiderne og er blevet nævnt utallige gange. Og nyheder er lige med usædvanligheder. Hvis noget ikke er usædvanligt, så er det ikke så meget en nyhed. Folk sulter i Afrika. Er det en nyhed? Nej. Derfor rapporterer vi ikke om det hele tiden. Der er krig i Aleppo. Er det usædvanligt længere? Nej, det er det desværre ikke. Derfor rapporterer vi ikke om det, eller mister folk interessen. Men ikke desto mindre, så har vi nu her de næste 8-9 minutter til at snakke om Aleppo, og vi kan ikke vide, om der måske er nogen, der tænker, det har vi hørt, vi skal lige ud og have en tår kaffe. Hvorfor skal vi høre efter, at vi alligevel, altså hvorfor vedkommer den her situation os? Det gør jo på rigtig mange måder, altså der findes jo krig i verden, hvor man kunne argumentere for, at det berører jo ikke den enkelte dansker, men det gør det her. Altså kig på E45 sidste år, der kom nogle af de mennesker, der bor i Aleppo gående, så det er i den grad noget, der berører os. Derudover har vi altså danske jægerfly, som bomber i Syrien. Vi er på alle mulige måder involveret. Derudover, hvis vi skal kigge ud over vores egen næsetip, så er det altså et land, som er offer for den blodigste krig, vi længe har set. Og en flygtningestrøm, som vi ikke har set med, i hvert fald i den tid, jeg har levet. Så det er i den grad noget, der berører verden og berører den enkelte person. Derfor er det ekstremt vigtigt at følge med og danne sig sit eget indtryk og sin egen holdning til, hvad der foregår. Jeg siger ikke, hvad folk skal mene om det, men at følge med i medierne og forsøge at danne sig et overblik, synes jeg, er det mindste, man kan gøre. Men kan det der overblik, det kan jo simpelthen være så svært. Jeg er jo vokset op med krig i Mellemøsten altid. Der har været palæstinenser, israeler, der har været krig i Libanon osv. Det er du selv, altså. Man kan jo ikke finde hovedet hale i, hvor starter de her konflikter. Hvis nu man skulle lære at forstå krigen i Syrien, kan du så hjælpe os lidt? Altså, hvad bunder den her konflikt i den krig? Jeg vil nødt til at sige, at det er simpelthen utroligt kompliceret. Ja. Jeg vil i hvert fald sige, glem alt om, at der er nogle gode og nogle onde, som kæmper mod hinanden. Der er nogen, der vil have frihed og demokrati, og så er der nogen, der vil smadre det hele og dræbe nogle små børn. Sådan hænger det ikke sammen. Det er meget mere nuanceret end som så. Det er de færreste krige, der ikke handler om penge. Jamen handler det her også om penge? Ja, det handler også om penge. Hvorfor tror du, at Saudi-Arabien og Katar og alle mulige andre lande er involveret i den her krig? Det er jo ikke en borgerkrig. I medierne bliver ved med at sige, at det er en borgerkrig. Det er jo ikke en borgerkrig længere. Det er jo ikke syrer, der kæmper mod syrer. Det er irakere, der kæmper mod saudere, der kæmper mod alle mulige forskellige lande, der er repræsenteret, inklusive Danmark og USA og Rusland. Det er en proxykrig, som man kalder det. Altså en krig, som udkæmpes tilfældigvis i Syrien mellem mange forskellige lande med mange forskellige interesser. Det her, det handler blandt andet om naturgasressourcer. Det handler til at begynde med også om vandressourcer. Det handler om mange andre ting end religion. Det er så nemt at sige, det er shia-muslimer mod sunni-muslimer osv. Men shia-muslimer og sunni-muslimer kommer ikke op at skændes, hvis der ikke er noget at skændes om. Og jeg ved godt, de er uenige helt tilbage fra 632, men alligevel, det behøver de ikke at slås om. Når de slås, så er det fordi, det handler om egne interesser.
Så det er penge, der ligger nedenunder alt det her. Hvad hedder det? Altså, man siger jo faktisk, at det er sådan en gammel ord, der siger, at noget af det første, der bliver offret i en krig, det er altid sandheden. Gælder det også i Aleppo lige nu? Ja, det gør det. Mm. Altså, uanset hvilken side du lytter på, så skal du tage det med et meget, meget stort forbehold. Det er jo meget populært i den vestlige verden at sige, jamen alt det, der kommer fra Bashar al-Assad og russerne, det er bare propaganda. Det er det også, meget af det. Men det er det altså også det, der kommer fra den anden side. Den anden side, det er bare den virkelighed, vi helst vil høre, fordi det er dem, vi holder med. Men der kommer også masser af propaganda derfra. Der bliver også postet masser af ting på Instagram, hvor vi ikke kan vide, jamen er de billeder virkelig fra Aleppo? Er det nogen, der sidder og laver propaganda et sted fra i Europa? Måske mange af seerne har hørt, at vi i medierne, inklusive TV2, hele tiden refererer til det syriske observatorium for menneskerettigheder. Det er dem, der fortæller os, hvad der foregår. Det er én mand. Det er én mand. Mm. Der har jo været i fængsel 2 gange under Assad og er flygtet. Skal vi stole på, hvad han siger? Så har en masse mennesker dernede i Syrien, som render rundt og hjælper ham med at give ham informationer. Ja, men kan vi stole på dem? Hvem holder de med? Og der har vi en tendens til at rapportere og videregive oplysninger fra dem, som vi bedst kan lide. Og det synes jeg er et problem i de vestlige medier og har været længe. Hvad gør du? Altså for eksempel nu her i ugen, der kom der jo sådan nogle af de her meget dramatiske videoer ud, hvor folk sagde farvel. Altså ligesom man sidder ombord i et fly, og man har fået at vide, nu styrter den, og farvel skriver man til sine kære, vi ses aldrig mere. Altså hvad gør du, når du ser sådan noget? Tænker du så, kan det nu være rigtigt? Eller er du altid i tvivl, eller går det også i maven på dig, når du ser det der? Ja, det går også i maven på mig. Det som jeg bare stiller spørgsmålstegn ved, det er, vil vi have bragt og videregivet de samme billeder og videoer, hvis det var en syrisk soldat under Bashar al-Assad, som var blevet omringet af oprør, som lagde det der ud. Mm. Det er bare det, jeg stiller mig selv det spørgsmål, men det går i maven på mig, ja. Det er jo altid meget nemmere at forstå en konflikt, og du har også været inde på det, når man ved, at der er nogen, der er gode, og der er nogen, der er onde. Og du har i hvert fald, altså mange, som betegner djævlen i det her, Assad, ham har du mødt. Er det sort og hvidt? Du har været lidt inde på det, men er han en ren djævel? Nej, det er der ikke nogen, der er. Jeg tror ikke på, at der er nogen, der nyder at gå rundt og slå små børn ihjel med store økser. Og det tror jeg heller ikke, at han gør. Men at han er en brutal diktator, der står bag massedrab i hans egne fængsler. 18.000 mennesker er blevet slået ihjel ifølge Amnesty siden 2011. Tortureret ihjel mange af dem. Det hersker der slet ikke nogen tvivl om. Ingen tvivl om, at han er en brutal diktator. Spørgsmålet er, hvad er alternativet? Du har mødt mange af de her syrere, du har mødt i Damaskus og i Aleppo og sådan noget. Dit personlige håb for de mennesker, du kender dig og har mødt, hvad er det? Det er naturligvis, at der kommer fred. Jeg tror ikke på, at man kan forene Syrien, og det hele bliver hurra hurra, og alle er glade. Men mit håb er, at der kommer fred i det land, hvor jeg selv har rejst inden krigen, som er et fantastisk ferieland, som er et, der bærer på verdens kulturarv, som er et smukt, fantastisk land, som desværre er blevet kastet ud i det her. Så mit håb, hvis man skal se frem mod 2017, det er snart nytår, det vil være, at jeg ikke skal rejse så meget i Syrien, fordi at der ikke er så meget konflikt. Det er mit håb. Kører det egentlig rundt op i hovedet på dig stadigvæk, når du nu er du så lige hjemme en sjælden gang, men når du lægger dig til at sove, tænker du så, går vi over der? Selvfølgelig gør det det der sker i Aleppo lige nu. Jeg vil gerne være dernede, men jeg har også en familie, jeg skal passe på. Men det gør det bestemt, også fordi når du rejser rundt den slags steder i verden, som jeg gør, så får du også venner. Og det gør jeg på begge sider af frontlinjen. Og de mennesker, dem bekymrer jeg mig derfor, når jeg er hjemme. For jeg tager dernede, så er jeg der 10 dage, så tager jeg hjem og kan sidde her i Tivoli sammen med dig. Men de bor dernede. Og skal leve dernede med deres familier. Og det synes jeg er en af de svære ting med det her job, det er jo, at hvis du involverer dig, hvilket jeg gør, ellers kan jeg ikke lave ordentlige reportager, så får man også mange bekymringer. Nu er vores 9 minutter nærmest allerede gået, og vi sagde jo lige, at folk skulle blive hængende, og vi har snakket lidt om, hvordan man kan engagere sig. Men jeg tror også, måske noget af det, der gør, at man nogle gange tager afstand, det er, at man ikke som almindelig dansker aner, hvad man kan gøre. Kan man gøre noget? Altså mig, når jeg ikke rapporterer nogen steder fra, alle dem, der sidder og kigger. Jeg synes, at man kan jo for eksempel støtte de mennesker, der er nød, det vil sige støtte børn, støtte flygtninge, støtte de civile, og især børn, som for hedehule og ikke har noget som helst ansvar her. De er tilfældigvis født i det land, men det er jo også voksne, som ikke kan finde ud af det. Man plejer at sige, at vi opfører os som børn. Nej, det gør vi ikke. Hvis bare vi gjorde det, så tror jeg, det var gået lidt bedre. Tak skal du have, Rasmus. Og som du også sagde, så er 2017 lige for døren. Lad os håbe, at der kommer en ordentlig situation dernede. Tak skal du have.